Morten og Sjølle. Julestemningen, den er i højsædet. Jeg glæder mig. Det er så fedt. Jeg elsker bare at være her, og jeg glæder mig til at komme i køkkenet. Velkommen til den sidste dag her i semifinalerne. Når dagen i dag er omme, så kan 6 af jer se frem til et brag af en finaleuge her i Masterchef Jul. Det betyder også, at en af jer får ikke muligheden for at løfte trofæet og lade sig hylde som vinder af Masterchef Jul 2020. Jeg er klar. Jeg vil så gerne i finaleugen. Som I kan se, så er jeg hoppet i en kokkejakke, og det er jo fordi, at jeg vil vise jer en af de teknikker, som volder danskerne allermest problemer til julemiddag. Og det er en teknik, som bare ikke må gå galt. Slet ikke juleaften. Jeg er faktisk lidt blank lige nu. Jeg står og tænker på rødkål, fordi det kan man jo nemt brænde på. Det jeg vil vise jer at lave, det er selvfølgelig brune kartofler. Yeah! Det kan jeg godt lide. Det laver jeg rigtig meget derhjemme. Nej. Ikke brune kartofler. All that we hold so dear at this wonderful time of the year. Brunede kartofler. Det er karamelliserede kartofler, som har en perfekt konsistens, smager af karamel, er smagt til med salt og peber, og det, hvad jeg kalder, er coated. Det vil sige, at man ikke er i tvivl om, at det her er brunede kartofler. Jeg tager en pande. Der er edderden kommet noget sukker på den pande der. Altså, jeg har nok taget en fjerdedel. I synes, det er meget sukker? Ja. Der skal være godt med sukker på, fordi de skal jo ligge og karamellisere. Og alt sukker forventer jeg jo ikke nødvendigvis sidder på kartoflerne, men de skal have noget, de kan karamellisere i. Lige nu der har jeg sat blusset på 5. Jeg vil godt lige have lidt temperatur på panden først med sukker, og så skruer jeg en lille smule op, så snart jeg kan begynde at se, at der sker noget. Her er der nogen, der laver den første fejl. Det er det der med at begynde allerede at røre i det nu. Så samler det sig i klumper, og når så karamellen begynder at have den rigtige farve faktisk, så ligger der stadigvæk stykker af sukker, og så tænker man, nej, det er ikke karamelliseret nu, og så begynder den faktisk at få for meget. Så jeg rører så lidt i det som overhovedet muligt, indtil at jeg kommer smør i. Det svære ved brune kartofler er helt klart den her karamel, man skal have lavet. Det er så nemt at få den brændt. Det her det er kogevandet fra kartoflerne. Og den har jeg også stående i pit til, at jeg lige kan spæde med, hvis jeg synes, at det går for hurtigt, når jeg kommer smør på. Jeg har kogte, kolde kartofler, og jeg har valgt en lille sort som en aspargeskartoffel, det vil sige, at der er stadigvæk noget godt bid i den. Og når I koger jeres aspargeskartofler, som I skal bruge til brunede kartofler, så må I meget gerne have salt i vandet. Og alle ved jo, hvordan det er, kogevand skal smage. Middelhavet. Ligesom at være ude at svømme, det er rigtig Emil. Når det begynder at blive gyldent, så begynder jeg at bruge værktøjet. Det er normalt svært for mig at lave brune kartofler, fordi du skal være over den der karamel, men du skal også have tålmodigheden til at stå og vente på, at den smelter. Nu begynder klumperne at være væk. Jeg har faktisk ikke brugt noget værktøj nu, så ligger der lige lidt deroppe på kanten, så kommer jeg lige den op på, ikke? Så nu har man det, der hedder en blank karamel. Skruer en lille smule ned for den, og det er nu her, man skal stå og vurdere. Og der bruger jeg både duft, og jeg bruger, man kan se, at det brænder, hvis det gør det. Så er det nu, man skal kassere det. Kommer smør i. Der er lidt mere smør i Jespers brune kartofler, end jeg plejer. Godt med smør, ikke? Så kender vi manden. Skruer en lille smule op. Jeg giver den bare et dryp af den her. Så har jeg mine kartofler. Kommer i. Og nu står de og småsimmer i alt fra 3 til 10 minutter, indtil jeg synes, at de har den rigtige konsistens. Jeg giver det lige, så jeg får varmen til kartoflerne, og så skruer jeg ned. Jeg har lavet brune kartoflerne før, hvor de sidder meget længere i karamellen. Nu kan I faktisk se her, at nu begynder de at coate. Det vil sige, at karamellen den lægger sig. Det der sker, det er, at den her karamel, den er jo tilpas varm. Når den kommer ind til bordet, op i sin kartoffelskål, så sætter karamellen sig en lille smule. Hvis man ikke havde kommet smør i, så ville det være som sådan en lille sprød skal rundt om kartoflerne, fordi så er det faktisk kun sukker, der karamelliserer. Vandet gør, at man kan varme sine kartofler op, der er noget at koge på, uden at det brænder.
Det eneste, jeg ikke plejer, det er at smage dem til med salt og peber. De brune kartofler ser virkelig flotte ud. De er virkelig karamelliserede og så sådan skinner helt. Har du lyst til at smage? Ja, tak. De er super gode. Der er tilstrækkeligt med salt. Der er lige den her lidt varme peber til sidst. Jeg er vild med dem. Jamen Jespers brune kartofler, de smager dejligt og har et godt hint af peber, så det er lækkert. Emil, hvad siger du til smagen af de brunede kartofler? Jeg synes, det smager dejligt. Kan du godt smage, at jeg har givet dem en lille smule salt? Ja. Og en lille smule peber. Synes du, det er skidt eller godt for en brun kartoffel? Det er ikke, som jeg plejer for, men jeg kan faktisk meget godt lide det. Ja. Og det er fordi, at der sker jo noget med, at det ikke bare kun er sødt. Man er jo ikke i tvivl om, at man sidder med en karamelliseret kartoffel. Men det der med, at du lige har lidt, der giver varme i munden fra peberet, og du har afstemning med salt. Nu håber jeg virkelig, at I har lyttet og kigget rigtig godt med, fordi I skal selvfølgelig lave nogle lige så perfekte brune kartofler, som Jesper lavede. Foran jer, der står der pillede kogte kartofler, smør, sukker, kartoffelvandet, alt hvad I har brug for. Laver I perfekte brune kartofler, bum, så videre. Er de ikke perfekte, så skal I kæmpe for jeres overlevelse her i Masterchef Jul i dagens anden konkurrence. Jeg er helt parat til at lave brune kartofler. Vi giver jer 15 minutter til at lave brune kartofler. Altså, jeg er klar, men jeg er også rimelig nervøs. Altså, det er virkelig sådan en ting, der kan gå galt. Tiden starter nu. Jeg skal have panden med det her sukker sat over med det samme. Det tager tid at smelte sukkeret ved en jævn temperatur. Jeg vælger at køre 2 pander for en sikkerheds skyld, fordi jeg skruer rimelig højt op på min første pande. Og hvis det går galt, jamen, så har jeg faktisk allerede en anden i gang, som har fået lov til at simre og blive blød. Mens min sukker smelter til karamel, så har jeg lige lidt tid til at kigge på de kartofler, vi har fået. Det er jo meget traditionelt dansk jul, så det er noget, jeg har prøvet en gang før. Jeg har ikke oplevet så forfærdelig en konkurrence, siden jeg skulle lave bægt Alaska. Min kagebund, den er jævn rå. Jeg tror aldrig, jeg har noget så grimt i mit liv. Jamen for Helgoland. Altså sådan, i det der nervøsitetsniveau, jeg kan sådan, Jeg kan bare ikke finde ud af at lave den her karamel til brune kartofler. Det fungerer bare ikke for mig. Jeg tror, det kan tælles på 2-3 fingre, hvor mange gange jeg har lavet det før. Men nu er vi fri for at gøre, så det er bare at gøre det efter. Jeg synes, den her udfordring er lidt tarvelig. Mest fordi der er så kort tid, og det her waiting game med karamel, der skal smelte uden at brænde. Jeg tør simpelthen ikke skrue for meget op på den, og jeg spiller også på 2 heste samtidig. Der er sindssygt meget på spil i den her konkurrence. Jeg kan godt mærke, temperaturen stiger inde i køkkenet, og alle vil virkelig gerne naile den her. Jeg er bekymret for, at min sukker brænder i første omgang. Den er lige ved at være der. Når den er gylden og ligger og kigge på, så kommer der lige 2 klatter smør i. Jeg kan se, at Sjøle, hun er fremme i skoene og har smeltet sit sukker, inden jeg nærmest har puttet på panden. Yes. Er du gal, mami? Jeg fornemmer, at der er nogle af dem, der er lidt bagud end mig. Jeg kan ikke rigtig haste på det her for meget, så det tager lige den tid, det skal tage til at starte med. Har jeg måske glemt noget, siden det går så stærkt lige pludselig? Det er forfærdeligt, at bare stå og vente på, det smelter. Man kan ikke sådan. Ja. Det er forfærdeligt at stå og kigge på det der sukker. Jeg prøver ligesom at fortælle mig selv, at jeg er nødt til at holde tålmodigheden, så det er en indre kamp. Så, nu sker der sgu noget herovre. Jeg skærer noget smør og tilfører til begge mine pander. Smøret er med til at gøre, at du ikke bare har en hård karamel. Jeg føler mig rigtig god tid, så der er også masser af tid til at få vendt kartoflerne og få dem til at koge det.
Det her sukker, det skal bare have fuld koncentration. Jeg skal bare virkelig kigge på det, jeg skal dufte til det og sørge for, at det ikke lugter brændt. Det er begyndt at smelte. Jeg prøver bare lige at passe på, men for at bevæge det, så det ikke brænder på. Jeg hælder kartoffelvand på, og jeg hælder alt for meget kartoffelvand på. Så bliver sådan en gang sivsjask. Jeg kan simpelthen ikke bruge den. Jeg må bruge min backup. Jeg kasserer simpelthen den første portion, jeg laver, og det er heldigvis også den, jeg har brugt de store kartofler til. Så nu har jeg de små, fine kartofler og går i gang med min backup. Sidste gang jeg lavede karamel herinde, så gik det lidt for hurtigt, og så fik jeg klumper i min karamel, så derfor er jeg lidt mere forsigtig denne gang, men vi har ikke ret meget tid, så det er sådan lidt en fin balance. Jeg har noget karamel på kanten, der ikke rigtig vil smelte. Mega frustrerende, at jeg lige har det her stykke sukker, som ikke vil smelte, fordi det er ligesom det, der holder mig tilbage for at starte processen med smøret og vandet. I har 5 minutter tilbage. Ej, okay, så nu er jeg rigtig travlt. Du har sikkert ikke montere det, så det er ikke så Jeg hælder tingene i den rækkefølge, jeg husker, Jesper har gjort det. Hvorfor kommer han først vand på hver? Så kommer kartoflerne på panden sammen med karamelsovsen, og jeg synes egentlig, at det bruger sig helt vildt flot op og koger kartoflerne, så jeg er virkelig tilfreds. Jeg smager til med endnu mere salt og peber. Du har hørt tiden, ikke? Jeg har hørt tiden, men jeg kan ikke rigtig gøre så meget lige nu. Hvis jeg får de der klumper med, så er det lort jo. Så jeg satser på 3 minutter i den der. Fuck man, tiden den er bare gået hurtigt nu. Når jeg nok ikke at få den rigtige coating på mine kartofler, fordi det er simpelthen for sent. Der mangler altså lige lidt i forhold til Jespers tilsmagning. Det er så træls at stå i en konkurrence med noget, som man bare virkelig ikke har en skid idé om det fungerer eller ej.